Mit navn er Dan Ingemann Jensen, og jeg er skoleleder på Sankt Ibs Skole i Horsens. Jeg har, synes jeg selv, Danmarks bedste job. Hver eneste dag så møder jeg en masse dejlige, søde børn, som er smilende og klar til at gå i gang med dagens læring. For et lille års tid siden, så mærkede jeg, at jeg havde sådan en lille udpustning på halsen. Jeg plejer aldrig at være syg og tænkte, nu har jeg fået en halsbetændelse. Men det viste sig altså desværre, at det var kræftceller, og jeg kom hurtigt i behandling og har i oktober og november været igennem et strålingsforløb på Odense sygehus. Jeg er nu foreløbig erklæret rask og går til kontrol på sygehuset i Odense. Når man kommer igennem sådan en omgang, så ser man lige pludselig livet fra en anden side af, og man bliver også klar over, at rigtig mange bliver ramt af kræft, som jo er meget alvorlig og en livstruende sygdom. Man finder også ud af, at systemet det fungerer. Man finder ud af, at der bliver gjort utrolig meget for, at kræft bliver opdaget og at kræft bliver behandlet. Og man kan gøre rigtig, rigtig meget for det. Derfor er det vigtigt, at vi alle sammen bakker op om de tiltag, der bliver gjort, de frivillige foreninger, hospitalvæsenet i Danmark, og jeg kan derfor kun opfordre til, at man støtter op omkring de arrangementer, der kommer i Horsens Stafet for Livet, som jo er et løb, sådan et 18-timers løb ude i Bygholm Park, som nogle frivillige mennesker har taget initiativ til, og man kan læse rigtig meget på deres hjemmeside og deres Facebook-side, altså Stafet for Livet i maj måned i Bygholm Park. Støt op omkring dette projekt, som jo giver penge til forskning og behandling af en sygdom, som rammer hver tredje dansker.